Sige, hvem er du? Ingrid. Jeg hedder Sofia. Sofia. Bare kan mig Fie. Det er Fie. Sæt på. Er vi gerne nu? Ja. Hej. Hej Ida. Tillykke med fødselsdagen og 16 år. Tillykke. Ej, det gør den nu. Jeg synes ikke, den er god. Kan vi tage den om igen? I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. Off from my city, off from my home. We're flying up, no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop. And under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we sammen med Cecilie. Jeg elsker dig. Ja. Håber du har en god fest. Hej. Tillykke med fødselsdagen. 1, 2, 3. Tillykke med fødselsdagen, Ida. Og tusind tak for en fed fest. Ja, det er så klasse. I love you very much. So just imagine nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel a good creeping up on you, so just dance, dance, dance. Giv mig D. Giv mig D. Giv mig A. Hvad giver det? Ida. Hvem har fødselsdag i dag? Ida. Tillykke. Tillykke. Kan Ida trække ud? Kan Ida, kan Ida, kan Ida trække ud? Kan Ida, kan Ida, kan Ida trække ud? Kan Ida, kan Ida, kan Ida trække ud? So keep dancing. I can't stop the feeling. So just dance, dance, dance. So just dance, dance, dance. Ooh, it's something magical. It's in the air, it's in my blood. Skal jeg sige mit navn? Nej, Du gør det meget forvirrende. Du snakker bare. Okay. Hej Ida, tillykke med pizza. Tillykke med fødselsdagen, jeg spiser pizza. Er du okay? Og du har ikke andet at sige? Jo, du er virkelig god til volley, og du er en god hæver. Er den god? Er den god? Tak. Action. 3, 2, 1. Jeg hedder Camilla. Jeg hedder Mathilde. Og vi er super glade for at blive inviteret til din fødselsdag, Ida. Og vi elsker dig utrolig højt. Vi elsker dig så højt. Vi Du er satme dejlig, Ida. Vi elsker dig rigtig højt, det er verdens bedste pige. Og Ja. du elsker. Ja, og du skal huske at spise noget meget kage. Du er så kage, kage eller... Bare husk, at vi vil gerne holde kontakten med dig. Vi elsker dig rigtig. Ja. Hej Ida. Hej Ida. Hej Ida. Hej Ida. Tillykke med fødselsdagen. Vi håber, du har haft en rigtig god aften. Og vi håber virkelig, vi har gjort den bedre. Det er i hvert fald det, vi har prøvet. Fordi vi er her. Men vi glæder os til, at du skal åbne vores gave. Ja, det gør det virkelig. Den er perfekt. Ja, og vi glæder os til at tilbringe rigtig mange nye år med dig. Vi elsker dig. Tillykke med fødselsdagen, Ida! Jeg håber, du har nyt festen. Vi har i hvert fald nyt. Og vi synes, at du er rigtig sød. Og vi synes, du er rigtig køn. Du kommer 100%. Ja, vi ved det bare. God til at lægge highlighter. Det er røvpæn. Pænkender. Jeg skulle om den krutte der, og så sprøjte den bare ud over det hele. Som en hvad? Som en handkat. Prøv at vise mig, hvordan jeg kan sprøjte. Good creeping up on you, so just dance, dance, dance. Come on. All those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing. I can't stop the feeling. So just dance, dance, dance. So just dance, dance, dance. So just dance, dance, dance. I can't stop the feeling. Yeah. So keep dancing. Oh, yeah, yeah.
super glad for at være her til din fødselsdag. Jeg har så hyggeligt, og du har gjort så meget godt. Vi sådan slashøjsen og lyset og sådan noget har så hyggeligt også. Jeg er lidt mindre fuld end længere, men jeg synes, jeg elsker dig, Ida. Du er min bedste veninde. Tusind tak for festen. Du er pisse nice. Jeg elsker dig. Og tillykke med fødselsdagen. Ja, det er cute. Vi elsker dig. Og tak for en rigtig god fotograf. Ja, også det. Han er nummer af det. Nu er det.